Nå ja, og Steffen, han har fået nyt navn. Nyt navn? Ja. Kan du huske ham, der skrev til dig der? Er det i orden, jeg kalder dig Steffe? Nå jo. Steffe. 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 Jamen det kom bare sådan, hej Steffen, er det i orden, jeg kalder dig Steffe? Ja, det er bare et bogstav mindre. Go. Slag. Nu, kør. Wow. Ej, fedt. Jeg er død. Allerede? Ja, jeg kom til at dreje. Du kørte den helt forkerte vej. Nej! Oh, shit! Wow! Nej, hvor er det jeg fedt, mand. Jeg får ikke en tror du ikke? Nej, det gør du heller ikke. Og det gør nu. Sådan. Got it. Oh nej. Fuck, hvor er den fed, mand. Ja, den er mega fed. Hey, så siger du ikke sammen min mor. Hey, hun er da mega fed. Pis nu af, søren. Hey, jeg klarer den. Nej, mand. Det er det. Nu ærger jeg mig over, at jeg kun smed en 100 mand efter det. Jeg skulle have 10.000 på det. Åh, shit. Ej, den klarer jeg aldrig, den her. Nej, jeg vil ikke være på 4. pladsen for helvede. Men det er du heller ikke der, jeg er. Okay. Nej, tag den, kom du. Jeg tror, jeg fik den. Please. Yes! Fuck, hvor godt. Det er så vigtigt. Jeg fik den også. Nå, det gør ikke. Fucking vigtigt. Åh, oh, man, det er højt ned. Åh, oh, Jesus. Er det højt ned? Men er du ikke langt ned? Nej, det er højt ned. Det er højt. Okay. Hvor fanden er det næste waypoint? Der er også noget worldwide senere. Au, Steffen. Hvor fanden skal vi hen? Op din mor. What? Nå, vi skal derned. Og vindmøller. Gør det. Han har det hele. Der er bolde hernede og alt muligt. Ja, jeg tror det er oxygen i eller sådan et eller andet. Oh shit. Bare benzintank. Fuck, men jeg gider sgu da ikke være på 4. pladsen. Hej. Tak, Steffe. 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 Jamen det kom bare sådan ud af ingenting. Er det også, jeg kalder dig Steffe? Nej. Steffe. Du du du. Steffe. Du har jo tænkt dig at gøre det alligevel. Steffe. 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 Wow. En gang til, en gang til. Hvor er det fedt. I love it. I'm loving it. Fucking knæft. Ej, den her igen, mand. Ej, det er løgn. Nu er det så, en gang til. En gang til. Det er skide skæg bong bong land. Det er skide skæg Sørens Røvland. Hvad? What? What? Det er crazy det her. Jeg vinder! Jeg vinder! Nej, du gør ikke. Jeg vandt. Nej, det gjorde du ikke. Det her, det ryger jeg ikke med i video. Har han vundet. Definitely, ja, det var ikke med. Ja, men sadly, Søren lost again. Oh shit. Damn, man, Søren. Jeg kom på andenpladsen. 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 Det er jeg så har, vigtigt. Jeg har også øvet mig omkring 0 timer siden sidste gang, så det... Ja. Det er det værd. Nå, det er lækkert. Det var det godt, det gør det. Jeg skal i hvert fald ikke på fjerdepladsen. High five, Søren. Uff. Kaboom. Det sagde bang. Sil bang. Har du givet op, Kasper? Kasper, han har bare givet op. Det var da god nok, den her. Det var da lort. Jeg er rimelig glad for der, Kasper, der hvor jeg skubbede dig ud over. Det er rimelig lort. Der klarede jeg den jo. Og så er jeg nok på førstepladsen lige siden der. Ja, det er rimelig lort. Så jeg prøvede faktisk på at drille Kasper ved at skubbe ham til side, og så klarede jeg den ved det. Sådan, Søren. Ja. Ja, synes godt om. Ja, nemlig.
Den næste, den hedder Modded Death Race 2.0. Det er den samme bane, bare der er et 0 på den her gang. Det vil sige, der er et ekstra waypoint. Ja, vi skal tage en ekstra omgang med til sidst. Uha, ved hvad jeg har fået til aftensmad i dag? Pizza, kartoffelmos, fisk. 20 nuggets! Jeg vidste det! Skål varm til. Og en McBacon. Og en McFlurry. Med dig. Det fik jeg til morgenmad, fordi jeg havde lidt ondt i hovedet. Og for at kigge bagud. Ja. Åh, oh, mand, blender. En blender. Ej, der er mange balloner her. Vinder du igen, Søren? Og lap 1 af 2. Ja. Okay, uh-oh. Det går galt. Okay, der var ingen af os, der klarede den. Åh, det kan jeg godt lide. Var der en, der ramte under mig? Åh, oh, nej. Yes! Sådan, Søren. Nej, ikke ud i vandet! Åh, tak skal du have, Joachim. Hvad fik jeg den ikke? Hvorfor siger du det, Kasper? Fordi du bare tager en skarn, og så skubbe de der rør ud foran mig. Nå! Uop. Nej! Oh. For helvede, mand! Jeg ved ikke, hvor jeg nok på. Hvad fanden er det her? Hvad fuck er det? Ja, det ved jeg heller ikke. En knuser eller noget. Nej, det er de der olie-ting der. Den er i hvert fald idiotisk. Det er oliepumper. For helvede, mand. Why don't you die, Søren? Why don't you die? Du. Bare husk, jeg er klar til, at du gør den mindste fejltagelse. Jeg har lige lavet den mindste fejltagelse. Ja, det kan jeg se. Det kan ikke nå derhen. Au. Ah! Fuck sig. Vend nu rundt, bil. Oh, yes! Hvad fuck sker der, mand? Knip nu af. Den der irriterende, den her. Ej, men. Nej, så kører jeg kraftigt. Det kan sgu da ikke passe i en hel lap foran. Jo. Nej, det er løgn. Fuck nu af, Jorgen. Så tager du bare at blive god til spil i stedet for. Ja, det er en god idé. Kommer det fra Søren, som taber normalt? Det er ikke sjovt. Kæft, hvor er jeg dårlig til den her, mand. Nej! Lad du være! Det er gået godt for Junker. Han er lige ved overhældes med en omgang nu. Ej, det kan jeg så ikke, fordi at så havde han vundet. Jeg siger, han er ved at overhælde. Det er fordi, det er jo to. Det er jo fire gange i det hele, vi skal køre rundt. Ikke? Det skulle du lige sige. Fire laps? Jeg troede kun, det var to laps. Jamen, det er to laps, men hver laps pisse er to omgange. Fucking ikke! Ej, for helvede mand, så skal jeg vente her. Jeg kan lige sige, jeg er meget stolt. Jeg bliver altså brækket over den fucking vindmølle der. Ja. Min fjerde plads. Åh, der røg jeg over til dig, Steffen. Fuck, jeg gider ikke den her lort. Hvad plads fik du egentlig før? Det er sgu da irriterende, den her. Tre. Hvad plads fik du før? Yes! Det betyder, at jeg får samlet første plads. Nej, mand. Jeg vinder. Nej, mand. Jeg vinder. Nej, pis nu af. Så blev du lige skubbet ud over der. Tredje pladsen. What the fuck? Jeg troede, det var en omgang længere end mig, Kasper. Det troede jeg også. Det var også det, jeg sagde. Jeg lavede ham der til sidst. Han er elendig. Nej, så får jeg en DNF alligevel. Men det er jo også fuldstændig lige meget, for det er mig, der vinder. En sjældent gang, Søren. Tillykke med det. Ja, sjældent gang. Det her, det skal ikke klippes med i nogen video eller noget som helst. Før de skal tro, at han begynder at køre ratio. Hvad det? Hvem ligger i top? Kasper 2 DNF'er. Han slet ikke en point. Hvorfor prøver du ikke den ene hånd ud af røven, og så bruger to hænder jeg til at styre med? Det kan være bedre måske, Kasper. Den idiot. Nå, nu har jeg gennemført GTA.